Hej, jeg hedder Morten. Hej, jeg hedder Jakob. Jeg hedder Signe. Hej, jeg hedder Mathias Kanstrup. Hej, jeg hedder Martin. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud i arbejdslivet og prøve mine evner af med at bygge mockups og prototyper. Jeg glæder mig til at bruge min nyeste viden inden for bæredygtig arkitektur. Arkitekturen har rigtig mange fortællinger, og jeg glæder mig til at møde en masse af dem og kunne videreformidle dem til andre og skabe nye kapitler til dem. Jeg glæder mig til at komme ud og berøre nogle helt konkrete opgaver, som omhandler mennesker. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og arbejde med projekter til at arbejde og problemorienteret løsning.